Der var jo andre klubber selvfølgelig, som også ville have, at jeg skulle komme til dem, men, men det var kun Brøndby. Jacob Arnbæk, 15 år, angriber, Brøndby U17.

Jakob Ambeck, øh, velkommen til øh, ja, receptionen her på, ja, på Stadion. Det er vel drømmen på et eller andet tidspunkt at skulle stå dernede det er og det. høre jump? Ja, 100 procent. Det, er, det er drømmen. Men lad os starte lidt længere tilbage, og så øh, få se, hvordan du arbejder dig hen mod den drøm. Ja. Øhm, kan du ikke starte med at fortælle os lidt om, hvor du vokset op henne, og hvor, hvor meget har fodbold fyldt i, i din opvækst? Fodbold har fyldt rigtig meget. Øh, jeg voksede op, og noget, lidt ud for Dragør, lidt ud for Tornby, sådan, du ved, lige lidt imellem, øh, tæt på fælden. Øh, og så har jeg spillet fodbold i AB Tornby. Startet da jeg var, jeg ved, 4-5 år gammel. Øh, blev jeg mest interesseret til fodbold af min far og min storebror. Øh, og så har jeg bare spillet siden derfra. Og hvordan var det øh, altså, at spille i Torbenby? Altså, hvad var det for en klub? Og var det med vennerne, eller hvad var det? Æh, ja, til starten med, der var det bare mest med vennerne fra, fra skolen af og sådan noget. Ikke? Men øh, min far, han havde også, øh, var en del af noget bestyrelse i Tornby, så der var en sådan, det var nemt at komme ind i klubben der, og så var det bare fedt. Altså, miljøet var godt, synes jeg. Det var stille og roligt. Det var sjovt at komme til træning, sjovt at spille fodbold. Det er jo det vigtigste, når man er så ung. Ja. Har du altid været angriber? Ja, ja, altid. Fordi er der en ting, jeg har hørt om dig, Jakob, så er det, at du har altid scoret mål. Ja. Altså altid. Ja. Er det rigtigt? Ja, det har jeg også. Det, det har startet lidt, siden jeg var helt lille. Så. Men er det, er det, er, det, instinkt, eller er det noget, har du altid øh, trænet på et ekstra, eller hvordan kan det være? Ja. det ved jeg ikke. Det må, det må vist være instinkt, tror jeg. At <laughs> øhm, have målnæsen. Øh, ja. Det er ikke rigtig noget, man træner til. Det, man kan træne sig til afslutninger og sådan noget der, men Lige målnæsen, den kan man ikke rigtig træne til, jeg tror bare, det er det man har. Ja, og du har det i hvert fald. Ja. Øhm, hvornår begynder du sådan at mærke, at der er andre og større klubber, der begynder at røre på sig i forhold til, til dig? Øh, det er nok, ja, når vi blev slået sammen til A27 af tre klubber. Øh, Tornby, Kastrup og Dragør. På, ja, u 13, tror jeg, det er, man bliver. Øhm, og så havde jeg egentlig en god periode der, og så var der jo mange klubber, som gerne ville, ville, have en og se en til træning og sådan noget. Hvordan er det? Altså som U13-spiller, der har du været 11-12 år? Ja, det, det, var lidt mærkeligt i starten. Der var mange samtaler med forældrene op og køre med alle de muligheder, der var. Og sådan fordele og ulemper ved alle de forskellige klubber. Ja, men er det ikke også voldsomt det der med, at i hvert fald som jeg har hørt det, så var det jo nærmest alle klubber, der ja. gerne ville have Jo, det. jo, det var lidt voldsomt, men, men jeg havde også der var nogle klubber, jeg havde udelukket lidt, mm. fordi der var altså, der er langt nogle steder hen. Mm. Ja. Så, øh, så hvad ender du med at gøre? Jamen, ja, jeg ender jo prøve med at Brøndby. Mm. Så, øh, og hvorfor? Det synes jeg bare det rette valg. Altså, vi, Brøndby, jeg, da jeg kom ud og trænede, så synes jeg, at alle de tog godt imod mig. Og folk var søde, og jeg synes, klubben viste en god interesse ind for mig. Øh, og havde lagt en god plan. Ja. Og hvad var dit forhold til Brøndby, sådan, inden du skiftede herud? på det personlige plan? Jeg har, jeg har haft en fin relation. Altså, det er ikke fordi, jeg går gået særlig meget op i dansk fodbold, men min far har været en kæmpe brømby fan siden øh, han var helt lille, så han har haft et kæmpe brømby mm. Betyder det noget for dig så at altså, spille i den klub, som hvad kan man sige, giver noget tilbage til din ja, far måske? det betyder meget. Altså, det er jo også det, jeg går efter at komme ind på stadion og gøre, gøre far stolt. Det er, jo, mm. det er, jo, det man spiller for og noget. Ja, Øhm, så øh, så går du jo, altså så kommer du her til så meget. Var det u13 spiller? Ja, slut 13. Ja, øh, og nu er du u17 spiller. Kan du prøve at fortælle lidt om den rejse, det har været fra u13 og til til der hvor du er nu? Den har den har været lang synes jeg. Øh, en rejse hvor man har arbejdet hårdt og bare nyt hver dag med med vennerne og bare altså nyt at spille fodbold. Så ja, bare prøvet at blive bedre for hver dag der går. Ja, er der noget specielt du har haft fokus på? i Brøndby? Det ved jeg ikke rigtigt. At tilpasse mig spilstilen, tror jeg, ret hurtigt. Fordi sådan, det, var, det var lidt anderledes end, end det, man kom fra tidligere. Ja. Så der var meget, man skulle tilvende sig og sådan noget. Ja. Jeg prøver at beskrive, hvilken type spiller er du? Du kan også ikke flere pladser eller positioner. Jeg er nok mest en type, som ligger i boksen hele tiden, og ligger og finder rum derinde, og bare gerne vil score, men kan også godt få den i dybden med fin fart. Øh, og så ja, afslutninger fra næsten de fleste vinkler. Begge ben? Ja, begge ben. Jeg har altid, altid, trænet begge ben. Ja, det har, det har været vigtigt for dig ja. som angriber. Ja. Og ja. Og du scorer også med hovedet. Ja. Så du er sådan, altså, vil du sige, at du er sådan en klassisk all-round nier eller hvad? Du er jo ikke target-mand, som du siger, du kan også nogle andre ting, altså, men, men du, kan, du kan lidt af det? Jeg ved ikke, om jeg er all-round. Ja. Øhm, der er selvfølgelig stadig nogle ting, man kan blive bedre til, men jeg tror ikke, jeg er den, mest, øh, mest, øh, den bedste til skills og sådan noget der. Mm. Finder og sådan noget, det er, det er ikke helt mig. Men man prøver stadig en gang imellem, selvfølgelig. Ja, men hvis du bare hakker den i kassen, Jacob, ja, ja. så tror jeg, at de fleste er lige glade med, ja. med skills, og hvor mange du dribler på vejen. Øhm, Prøv at... Øh, du var rigtig god på U15. Du blev rykket tidligt op på U17-holdet. Ja. Øhm, hvad var det, der mødte dig der? Øh, for der, der kommer du også ind i en periode, hvor det var lidt svært for dig, at du scorede ikke helt ligesom ja, mål, som det, du bestemt. Det, det var, det var meget anderledes. Altså, det var meget nyt, fordi det er ikke noget, jeg sådan har været vant til. Og jeg tror, det var rigtig godt for mig at møde lidt modgang tidligt, så det ikke kommer senere hen. Så jeg ligesom ved, hvad, hvad altså hvordan jeg skal håndtere det og sådan noget. Så jeg synes, det var meget lærerigt halvår. Ja. Hvad var det du skulle vente dig til? Ja, det ved jeg ikke tempoet. Tempoet og fysikken tror jeg. Altså man kunne ikke lige tage de to touch ekstra. Det var altså, det skulle gå hurtigt og den tid man havde inde i feltet, det var det var ikke meget. Nej. Men du er jo med alligevel til at vinde the double. Ja. Hvordan var den halv sæson der som du så noget var en en fast del af u 17 holdet? Det var mega fedt. Det var en uh, super fed oplevelse at vinde the double. Um og at der kom så meget fokus på Brøndby 17, synes jeg var mega fedt, også fra alle fansene af, at de kommer bakket op i pokalfinalen, og vores sidste kamp mod Randers, det var, det var specielt. Det var fedt. men det noget, I lærte noget af? I forhold til det pres, der også kom på jer i løbet af Ja, det af... tror jeg bestemt. Altså, jeg tror, der er bestemt af et pres, når du spiller foran en masse fans. Det tror jeg er fint at lære tidligt. så er det også bare fedt. Og nogen som os. Ja. Øhm, hvis du skal fremhæve en, øh måske. Jeg har fremhævet det for dig, men du scorede et mål over i Silkeborg. Ja. Kan du ikke lige prøve at tage os igennem den kamp og det mål øh, og betydningen af det mål? Det havde en, en, stor betydning for, for holdet og for mig, synes jeg. Øh, jeg starter ude og kommer ind og, og afgør det hele. Mm. Det, er jo, altså, det er jo det fedeste, som angriber i hvert fald. Og det var også ligesom den kamp, der gjorde, at I pludselig var i, i spil til, eller at I var rigtig for alvor i spil til mesterskabet, ja. Det, ikke det? Ja, det tror jeg. Det var mega fedt. Det er var, det var, altså. Det er jo det, man spiller for. Mm. Æm, sådan, nogle, sådan nogle tidspunkter og oplevelser. Ja. Og så har du jo øh, bare taget den der succes med ind i den her sæson på u 17 holdet. Ja. Æ, det har været en vild start for dig. Det har det. Det har det. Jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg øh, synes også, det er en lidt fordel at komme og spille sammen med dem, som man har spillet sammen med i studiet. Hele vejen opad, de kender mig rigtig godt, og de ved, hvor jeg løber, og sådan, hvorhen jeg befinder mig i feltet, så jeg synes, de, havde... de, de er nemme med at finde mig øhm, foran målet. Ja. Så det er en kæmpe fordel. Ja. Jeg glemte lige at sige, at i løbet af det her vilde forår, du havde, hvor med det dobbelt, der, der skriver du også under med Brøndby. Ja. Øhm, din første professionelle kontrakt, hvor man skriver, når man er 15, så må man skrive tre år, og det har du gjort med med Brøndby. Hvad var det for nogle overvejelser, du gjorde der? Jeg havde ikke rigtig så mange overvejelser, det var mest bare Brøndby, altså der var jo andre klubber selvfølgelig, som også ville have, jeg skulle komme til dem, men det var kun Brøndby, jeg sådan tænkte på, fordi sådan, jeg var i en god periode, jeg kunne ikke rigtig se, hvorfor jeg skulle forlade Brøndby. Ja. Var der også udenlandsk interesse? Øh, det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Ja, jeg ved faktisk ikke, om de må hente. Nej, det er først som ja. 16-årig. Ja, okay, så, ja, så ville det være dumt at prøve på det tidspunkt, men... Øhm men så, så bliver der jo også lagt en plan for en, når man skal under sådan en kontrakt gå ud fra. Ja. Øhm, og, og det er jo gået meget godt indtil videre, men, men tænker du, at du snart også er klar til at blive matchet på U19-niveau, for eksempel? Ja, det, det, er, det er noget, vi snakker om dernede i klubben. Der øhm, skal begynde at træne fast med U19 tirsdag torsdag. Mm. Øhm, og torsdag. Så, ja, og så se, hvordan det går. Om det, altså, om det skal blive til noget mere. Selvfølgelig vil jeg gerne prøve at spil mig fast op på 19 i truppen, og så må vi se, hvad der kommer derefter. Ja. Og så kan vi vende tilbage til at stå der, ja. og forhåbentlig skulle gå ud på, på stadion. Hvad, hvad skal der til, tror du, før du kommer der til, hvor du gerne vil? Jeg tror bare, jeg skal fortsætte min udvikling, øh, arbejde hårdt nede i gym og til træning, og hele tiden jeg have lyst til at lære af alle de ting, som, øh, som træner kan give en. Mm. Jeg tror nok, det skal komme. Hvad er der noget, bestemt du arbejder på lige nu? På træningsplanen? Nej, ikke ikke lige PT tror jeg. Mm. Jeg tror bare ja, jeg øver mig på de de ting som holdet har brug for. Ja. Hvem øh, hvis du skal finde inspiration for eksempel til til din udvikling. Hvem øh, hvem kan inspirere dig? Det er et godt spørgsmål. Det øh, Ja, det ved jeg ikke lige helt. Øh, Ja, det ved jeg ikke. Det kan både være, det kan være tidligt. Er der nogen, for her fra Masterclass, I kigger på den der væg nede i kælderen? Øh, ja. Jeg vil nok sige, i hvert fald Clement, mm. synes hans udvikling har været virkelig god og hurtig. Og man har altid set ham der i gym stående, øh, næsten som en af de sidste, ja. der står og, og styrker dernede. Så han er en fed inspiration. Så er det er noget i forhold til, hvad der skal, altså hvor meget der skal til? Os? Ja, arbejdsmæssigt. Ja, jamen, for... der, skal, der skal masser til. Mm. Hvad hedder det? Hvad vil det betyde for dig at kunne træde derud høre jump? Det vil, det, det, vil betyde rigtig meget. Det er jo, det er jo, altså, det er jo drømmen jo. Det er jo det, man, man spiller for. Og ja, det vil jo være fuldstændig surrealistisk at opleve. Ja. Har du talt med Clemen om det, for eksempel? Hvordan Nej, det, var? det har jeg faktisk ikke. Ja. Om du sagde, at jeg kom ind og skiftede til Brøndby. Havde du ikke sådan rigtig noget hold i dansk fodbold? Har du fået det? Ja, ja. Selvfølgelig. Du har fået en kæmpe relation til Brøndby. de har jo bare givet mig noget, som jeg ikke rigtig havde forventet, jeg ville få. På en eller anden måde, synes jeg. ja, så jeg har fået en, kæmpe relation til Brøndby. Ja. Og øh, drømmen? Om at gå derud, den lever i bedste velgående. målene, dem skal du bare fortsætte med at og score. Ja. Og så øh, håber vi, du kan gøre din far stolt en dag. Ja, det håber jeg også. Tænk, at han vil sidde deroppe, og du vil spille dernede. Ja, det vil betyde meget. Det vil være stort. Fedt. Jakob tak fordi du vil være med her. tak. tak.